Kan du huske den film, der hedder Narnia, Løven, Heksen og Garderobeskabet? Det er en film, hvis manuskript er baseret på en bog af samme navn, som er skrevet af den kristne forfatter C.S. Lewis. I den film, der oplever vi nogle unge børn, som besøger noget familie og kommer ind i det her klædeskab og kommer ind i en helt anden verden, som så er Narnia. Og inde i Narnia, der oplever de en verden, hvor en hel masse af de mennesker og væsener, der lever derinde, de lever i en verden, som er blevet fuldstændig forfrossen, som er frosset helt ned, og der er en isdronning, som regerer i den her verden. Og alle de mennesker og kræfter, der har gjort noget godt, de er begyndt at få det sværere og sværere. Alt, der er godt, hjertevarmt og kærligt, er ved at forsvinde fra Narnia af. Og man kan også se i filmen, hvordan de simpelthen er blevet gjort til sten. Alle dem, som har forsøgt at gå imod den her bølge af frost, af hjertekoldhed, de bliver simpelthen gjort til sten. Og dem, der ikke er blevet gjort til sten, de lever i frygt. De er bange for at sige noget forkert. Fordi hvis de siger noget forkert til den her isdronning, så bliver de også måske forstenet, eller gjort til slaver, eller gjort et eller andet forfærdeligt. Til slutningen i den film, der kommer så løven, og enhver, der ved noget som helst om kristendom, altså det sidder også om C.S. Lewis, og har lyttet bare lidt til, hvad C.S. Lewis fortæller om, ved også, at løven i Bibelen repræsenterer Jesus Kristus. Og i Narnia, der er det også løven, der genopstår, efter at have kommet og lavet sig selv dø af kærlighed til sit folk. Og derefter genopstår løven i filmen, og al varmen og kærligheden kommer tilbage til Narnia-verdenen og overvinder det hele til allersidst. Den historie, som selvfølgelig er en analogi over, hvad Jesus Kristus har gjort for os alle sammen, den historie, synes jeg stadig er super højaktuel. Her for få dage siden, der lavede jeg et opslag, som virkelig har sat sindene i kog. Jeg vil ikke gå ind på, hvad for et opslag det egentlig er, men igen viste danskerne sig at være exceptionelt aggressive i kommentartrådene. Jeg synes, tonen i kommentartrådene i Danmark det sidste halve til hele år, det har været i gang lang tid, men det sidste halve til hele år blev exceptionelt ubehagelig. Der er simpelthen ikke den mest fundamentale respekt for hinanden i kommentartrådene. Folk taler så grimt. Du kan blive svinet til for selv den mindste post, hvis den siger noget andet, end hvad konsensus er. En ekstrem vrede, en ekstrem hårdhjertethed, fuldstændig mangel på respekt for hinanden, fuldstændig manglende vilje til bare at bruge et sekund på at gå ind i en normal dialog. I stedet for bliver man kaldt for klaphat og idiot, og jeg ved ellers ikke hvad. Alene fordi man snakker om et eller andet, som folk ikke er interesseret i, at man snakker om. Der er kommet en råhed og en ligegyldighed og en hurtig på aftrækkerne og ind i de danske kommentartråde. Ting, der nemt kunne være undgået, misforståelser, der nemt kunne være undgået, ved bare at snakke lidt ordentligt til hinanden, bliver ikke undgået. Fordi alle folk flyver afsted i en eller anden form for benhård blodrus, hvor det handler om at overgå hinanden i respektløshed, i svinere og i at tale utrolig grimt til andre mennesker, man overhovedet ingen anelse har om, hvem er. Det er simpelthen som at se en flok hunde, der bides i en lille gård, hvor der er alt for lidt plads, og hvor de ikke har fået føde nok alt for længe. Det minder mig om det, vi også ser i Narnia. Den her utrolig kolde kultur, den her kolde ånd, som er vejen i Danmark. Når jeg kigger på alt det med Bibelens øjne, så siger den faktisk noget, som jeg tror, C.S. Lewis har været inspireret af. Jeg kan ikke vide det, det er bare 100% mit gæt, fordi det matcher så godt den film, vi snakker om før med Narnia.
Der står noget i Bibelen, som jeg tror, C.S. Lewis har taget udgangspunkt her. Fordi når vi tænker på alt det med isdronningen og så videre. Og det er i Matthæus evangeliet kapitel 24, vers nummer 12. Der står der følgende her. Og fordi lovløsheden tager overhånd, skal kærligheden blive kold hos de fleste. Og i Bibels forstand, der er jeg ret overbevist om, at det her med lovløsheden, sådan det konteksthistorie og så videre, og den måde, man snakker om lovløshed i Bibelen, der er det også meget ofte åndelig lovløshed. Når man tænker på det på den måde, fordi lovløsheden tager overhånd, skal kærligheden blive kold hos de fleste, så synes jeg, man har et billede af både, hvad der foregår i Narnia, og hvad der foregår i vores tid. Det er dybest set, i min optik, er Narnia-filmen åbenlys advarsel imod den her type adfærd. Og bibelcitatet er en forklaring på den her type adfærd. Fordi i åndelig forstand, der lever langt de fleste moderne mennesker i dag i fuldstændig åben oprør over for Gud. De vil enten overhovedet ikke betænke Gud, de vil ikke høre om ham, og dem, som taler om Gud, kalder det for klaphatte, idioter osv. Og der er en koldhed i menneskets hjerter, alle vejen, som breder sig lige så hurtigt, som det gør i Narnia. Det kan du huske, at det breder sig ud over hele deres verden, mere og mere for hver dag. Fordi at løven endnu ikke er indkommet, fordi Guds ånd ikke er der. Fordi at lovløsheden, som er en lovløshed i forhold til de åndelige principper, som for eksempel siger her i den kristne tro, du faktisk er født ind i, der bliver jo sagt igen og igen, du skal elske din næste. Det er en af de måder, du overholder Guds vilje for dit liv på. Du skal elske Gud af hele dit hjerte. Du skal elske din næste som dig selv. Du skal elske selv dine fjender også. Så du skal elske hele butikken. Og der er ingen undtagelser. Det er ikke en anmodning. Det er et bud. Det er et krav. Du skal elske Gud. Du skal elske din næste. Og du skal elske dig selv. Og du skal sågar elske dine fjender. Det er ikke noget, vi altid kan gøre med os selv. Derfor så bruger man så også noget, der hedder, hjælper man med at få styrke den slags af Helligånden, når man er blevet frelst og sådan nogle ting. Men jeg synes, det er der, vi er. Vi er det samme sted som i Narnia, hvor hjerterne er blevet kolde. Vi er det samme sted, som beskrives i Bibelen her, fordi lovløsheden tager overhånd. Altså den her total disrespekt over for Gud. Det er jo den ene lovløshed. Det er, at men mange mennesker er blevet fuldstændig respektløse over for Gud. Det er den ene del af lovløsheden. Fordi du skal elske Gud, du skal møde Gud, og du skal elske Gud af hele dit hjerte, hele din sjæl. Og møde Gud, men at læse Bibelen og bede og sådan nogle ting, og begynde at arbejde på at komme til tro. Og du skal elske det næste, det er det andet bud, som folk bryder. Der er en voldsom lovløshed i gang på de to kontorer. Folk elsker overhovedet ikke Gud, de vil ikke forholde sig til ham, og de begynder at blive kolde også over for deres næste. Den næste, som de er budt, at de skal elske. Og dermed er der 2 punkter allerede med fuldstændig lovløshed. Og kæmpe oprør mod Gud, fordi det er de 2 ting, du skal. Først og fremmest skal du så også på et eller andet tidspunkt tro på, at Jesus Kristus er Guds søn, kommet i kød, død på korset for din synders skyld, og genopstanden efter 3 dage med Guds magt og mellemkomst. Det er evangeliet. Det skal man også som kristen før eller siden bekende over for Gud, hvis man vil have fred med Gud. Og så vil man så også frelst i det øjeblik, man gør det. Så bare nogle tanker her. Lidt mit perspektiv på det her. Fra Narnia, fra Bibelen, som siger de samme ting. Pas nu på, du ikke bliver så koldt i dit hjerte. Hvordan får man så varme igen? Det gør du ved at søge Gud. Igennem bøn, igennem bibellæsning. Der sker voldsomme ting i den åndelige verden, når du begynder at bede, når du begynder at læse Bibelen, og så deltid, når du bliver frelst. Så pas på, at dit hjerte ikke bliver koldt, og prøv at tænke over, hvad jeg har sagt i den her video. For nu ved du, hvorfor det er blevet koldt, hvorfor folk taler så grimt alle vejen i kommentartrådene til hinanden. Mere og mere forhærdede, mere og mere kyniske, mere og mere ubehagelige i kommentartrådene og alle mulige steder. Mere og mere hurtigt på aftrækning, mere og mere opfarende, mere og mere vrede, ophidsede og urimelige og grove. Og det er simpelthen fordi kærligheden bliver kold hos de fleste, når lovløsheden tager overhånd. Det kan vi se i Bibelen, og vi kan se det på vores skærm, hver gang vi kommer ind i de der tråde, hvor folk æder hovedet af hinanden, som var ved hunden. Jeg håber, du vil tænke lidt over det, og så prøv at få gjort op med den her lovløshed, så du kan blive varm i dit hjerte igen, og ikke være forstenet, men varm i dit hjerte igen, og begynde at elske Gud,
og begynder at elske din næste, så kan du til sidst også finde overskuden til for alvor og ægte at elske dig selv. Så er den tredje del, ikke den første. Den tredje af de 3 dele. Så kan du få styr på tingene, og så vil du opleve, tror jeg, at mange ting ændrer sig til det bedre i dit liv, og også for din næstes liv. Og pludselig bliver det måske helt rart at være dansker igen. Hvis du synes, videoen her er vigtig i forhold til den her forrådelse, der sker i vores nation, så beder jeg om, du vil dele den i øst og i vest og i nord og i syd. Tak fordi du deler. Vi snakkes ved en anden god gang i en anden god video. Hej.